Jeg kan vil gerne hænges, kan jeg mærke. Ja. Skal vi gøre det? Jo. Lort, Det er svært, man fucking godt slå mig. Og for sat, mand, så slår du mig et sværd. Ja, mit store sværd. Ja, det gjorde det ondt. Hvad? Ja. Jeg ved godt, hvad du gerne vil. Ja. Nej, du får ikke en pind. Han vil gerne bare Fuck have... sake. Han vil bare gerne have en pind, I sagde legit alle sammen det samme på samme tid. Fucking... Ja. Så. Skak, han skriver. Skak. Endnu et skakskriver. Skak. Nu Skaks mic er nu blevet hacket, og han kan ikke sige noget. Fuck I jabber, seriøst. Hvad snakker du om? Og nu spiller han Stratego i stedet for skak. Men for helvede, mand. Det går da fuldstændig galt. Men selvfølgelig, Stratego har vel fået et par updates. Det har Skak ikke. Ja. Hvorfor er jeg så zoomet ind? Det her, mine øjne bliver brændt. Hvorfor... Du kan jo ændre din FOV. Ja. Nå, men det er jo fordi, Shaq kan vel gerne kunne se os andre så tæt på som muligt. Nå. Ja. Nu værre. Fuck, kommer Nu det værre. Hvad er det? Virus. Risky. Hvad? Website status risky. Do not enter. Okay. Hvad er det, du har gang i? Jeg har dobbeltklikket på et eller andet. Sgu da dumt. Det er Jeg håber farligt, virkelig, det du får her. en- Jeg jeg går lige ud håber af virkelig, det. du får en virus. Jeg håber virkelig, du får en virus. Jeg håber Det er virkelig, to du dør. forskellige threads. Jeg håber, alle dine kontoer bliver hacket, og du mister alle dine penge fra din bankkonto. Ja, det ligner lidt, de er lige Jeg hurtigt. håber, du bliver begravet. Jeg er ikke præcis, så... I'm not gonna lie to you. Så jeg vandt. Og det er kun fordi, du Ja. sagde det, der jeg er nede imod dig endnu. På smelten. Jeg er ikke imod dig, men jeg kan ikke lide dig. Jeg kan ikke lide dig. Det kan Jeg jeg er jo nede ikke mod dig, men, jeg håber, du dør og brænder op i helvede. Så er det jo ude af unge, mand. Kan du Nå. tage telefonen, mand? Det er fucking spasser, mand. Hej. Tror jeg, det kan lade sig gøre? Lige i næsen. Hvad? Blive bollet i næsen. Amin. Jack, du må være den af os, der ved mest om sådan noget. Ja. Det kan man ikke. Hvor lille den er i hvert fald. Ja, eller hvor stor næsen er. Ja, Ja. selvfølgelig rigtigt. Er det øl, han skriver? En lidt masse edit, der er gang i. Øhm, Er det... Jeg er altid ærlig, det ved du udmærket godt. Ikke Det er derfor, jeg som udtrykker mor. mig så mange gange om, hvor meget jeg hader dig. Du sagde til min mor, at du kom tilbage, og så... Du var... Hvad mener du? Mads. Jeg er jo ikke din far, vel? Du er min far, Mads. Burde det ikke være mig, der fortalte dig, at jeg var din far, og ikke sådan lige pludselig barnet, der siger, at du er min far? Og jeg var ikke bedre af. I don't know. Nej, I guess. Du har nedvalgt far. Ad. Du er min far. Fuck dig. Du kommer op til en eller anden rigmand, du er min far. Ja. Sådan, nej, jeg er ikke. Hvad taler du om? Den der. Kan du ikke bare sige det til Jeff Hvad for en Bezos? måne? Ja, Mads, du er typen, der siger det til der James stod jord. Charles. Nå, Er den ikke dum? jo. Du hørte ikke en god joke der. Godt. Nå, hvad sagde du, Jack? Ikke noget. Det er virkelig en dårlig joke. Det er en virkelig dårlig joke. Super, Ja, super. det kom ud af hans mund, så det kan kun være dårligt. Præcis. Men jeg kunne godt tænke mig at høre den. Han sagde noget med Jeff Bezos. Ja, jeg sagde noget med James Han er Charles. velkommen. Gut, der er du lidt skæv i knuden. Yes. Det er fucking vildt, det jeg vil bygge. Prøv at se. Okay, det er ikke, okay, Mads, det er ikke det. Det er ikke det. Alright, det er et blueprint. Det er ikke fordi, jeg vil bygge det med blåt uld og rødt uld og fucking halvfærdigt tag. Men... Ja, you know. Jamen, jeg glæder mig til at se noget, der bare ligner en bygning. Og joiner Shaq ikke også snart? Eller Skak? Nej, taler jo så grimt, drenge. Minder du mere til Stratego?